Oh God. Hvad spiller I? Yankee, hold din kæft, vi vil godt i gang. Ja, yeah, kom så, kom så. Yes. Countdown er begyndt. Tak for det. Og det blev det bliver sådan en Zurich vs. Tavern, ja. Velkommen her til den anden dag i den danske VCS Qualifier World Championship, arrangeret af Blizzard, og i dag kommenteret af pro-casteren Ollidan og nuben TNT Master. Og vi lægger simpelthen ud med I Am Nash og Firefish her. Hvad blev han? Blå, ikke? Firefish? Er det dig, der er så langsom til at load altid? Godt spørgsmål. Nej, det går nok. Jeg skulle ikke være langsom til at load, men ja, så er vi jo startet her. Med Nash i det grønne hjørne, og han blev skiftet til pink. Firefish. Lige inden vi gik ind her som Tavern, det kunne faktisk godt. Vi havde jo en Tavern mod Cirque i går. Det var Avekatten mod Quaidra. Hvor, ja, Cure. Ja, det havde vi. Det var du ret i. Fortsæt, endelig fortsæt. Hvor han, Avekatten, han løb af med sejren. Men der var meget, meget god harass fra Kite, og det var desværre bare ikke nok til at ødelægge Cirques økonomi. Og så har Tavern det altså meget, meget svært mod Cirque. Men skal vi lige opsummere, hvordan det gik i går? Her inden spillerne kom for godt i gang. Vi har jo allerede 8 spillere, der er kvalificeret til i morgen. Og det er ingen mindre end Cupcake, Avekatten, Utopi og Sonder, og så Sebastian Kronborg har også kvalificeret sig, og så har vi en Saba, og så selvfølgelig Dream Bunny, og til sidst har vi Atelso, som åbenbart også har kvalificeret sig. De er altså med i morgen, hvor vi spiller, ja, Round of 16. I dag spiller vi kun til, hvad er det, det hedder? Hvor er det den? Round of 8. Ja, Round of 8, ja. Og så, det vil sige, det er 2 kampe. Den her, og så en til bagefter. Og yes, så stopper vi, fordi så har vi fundet vores 8 spillere, som skal spille med i morgen. Og i morgen spiller vi så til, det har vi svært ved at forklare. Men vi spiller ret langt, men ikke i finalerne. Ja, vi slutter engang inden finalerne starter, fordi at de skal spilles i Sverige til Nordic Finals. Den 28. juli. Det vi skal finde i morgen, det er de sidste 4. Når vi er nede på 4 spillere, så stopper vi. Fordi så skal finalen spilles i, eller de 4, de skal spille mod hinanden i Stockholm i Sverige. Og det er med alt betalt, flybilletten, hotel, mad, hele svineriet. Men hvis man vinder sin første kamp i morgen, så har man faktisk allerede $200 hjemme, så vidt jeg har forstået. Er det ikke euro? Er det euro? Jeg mener, det er euro. Er det euro? Så, så er det lige pludselig nogen flere penge. Det er nogen, der snakker om det euro, men ja, det skal nok passe. Jeg synes bare, at det er amerikanere, så plejer det altid at være i dollars. Det er jo Blizzard. Det kan også være dollar, at der var nogen, der har taget fejl. Men jeg har læst begge dele, så det bliver spændende at se, om det bliver over 1000 eller under 1000 kroner, man vinder i morgen. Ja, ja, nu gik gassen ned fra I Am Nash her på 16. Det er sådan set meget normalt. Der er ikke rigtig nogen den Fast Expo, One Wax Expo her fra Firefish. Han valgte ikke at blokere sin rampe sådan helt til at starte med. De mange tavens, de begyndte at lave den der lille supply, de på bare lige smidt ned, så dronen ikke kan komme ind og scout, hvad man egentlig har gang i. Men det, nu bliver der også taget 2 gas. Lad os se. Ja, ja, altså vil jo gerne have sin factory op og få nogle, måske, ja, altså, det er et godt spørgsmål, om det bliver Hellion eller Marine Heavy, eller hvad den kunne finde på at starte med her, for vi så jo i går, at Kira startede med en, hvad hedder det, Hellions. Ja. Lige fra starten af, og så expandede ud i det, hvor det gik helt som Taren havde forventet, så det gik, endte jo som sagt med, at Avekatten tog den sejr. Men så må vi bare håbe, at Firefish har en lidt bedre plan til at komme ind og irritere Cirque'en. Jamen altså, de der 2 gas, som Firefish har taget, de giver ret mange muligheder, så det er lidt svært at regne ud, hvor han egentlig vil hen. Han kunne godt tjekke sådan ret hurtigt op til både
han stopper hurtigt koncentrationen af factoryen efter den her circling, den kommer ind, så circling når ikke at se, at der rent faktisk er en factory på vej, men det kan være, når det, når den løber rundt her i ring, men vi får fat i den lige oppe i hjørnet her. God micro der, Firefish. Hold da kæft, der var lige en SUV på den rigtige side. Så det synes som om, at det bliver Marines med upgrades her for et tech lab, og så kommer der også nogle Hellions ud, og det ved, hvad hedder det, Nas, så ikke endnu. Han har ikke set, at der var den der factory, og at der begyndte at blive bygget add-ons. Så han er lidt i hvad vil sige, lidt udenfor med, hvad der kommer til at foregå. Han har allerede taget sin tredje her, og han er ikke begyndt med at sprede noget creep endnu. Overhovedet. Man kan ikke høre os på stream. Har du husket at slå lyden til? Eller fra? Eller noget? Ja. Nå, så kommer det nok til at på om 3 minutter. Håber vi. What? What? Det var der bare en, der skrev. Jeg ved ikke om... du kan nok tjekke chatten. Ja, okay. Så må jeg lige hoppe over i chatten. Om vi er på, eller vi ikke er på? Jeg kan ikke... Se at nogen har skrevet det. Ej, der er kommet 2 links ind i basen igen nu. Bare lige for at scout lidt. Men han ser at der er ikke nogen starport eller noget undervejs endnu. Der er godt nok en factory. Og han fortsætter med at producere Hellions her. Det er jo en strategi du ikke er helt fan af, kunne jeg forstå på dig sidst. Ja, det er godt være at Firefish kan bruge det ordentligt. Men der var mange Terrans der bruger det som de gjorde engang. Og det er ikke helt, det virker ikke helt så godt som det gjorde engang. Fordi at der er kommet den Queen upgrade og den, eller ikke upgrade, den buff til Queen. Det kan godt være, at det ikke er, mange siger, det ikke er en stor buff, men det gør alligevel, at Hellions, de ikke kan have den samme frihed, som de har haft tidligere, og det skal man lige tænke lidt over, inden man bare går Rambo med dem. Det er altså meget, meget svært at holde, i hvert fald til at starte med at holde den her tredje base for Zerg, fordi der er meget, meget langt over, og den creep spread kom ret sent i gang fra I Am Nash. Til gengæld så har han nogle links, men der er altså 4 Hellions her, hvis de bliver microet sådan rimelig godt, så burde de godt kunne toast de her... Circlings, lad os se, og der hænger også en overlord hernede, som er parat til at sprede creep, så snart lageret er færdig. Og er ingen starport endnu? Nope. 2 gas stadigvæk. Okay, og så der kommer faktisk dobbelt marauder produktion herude for Firefish. Og man forventer roaches, det ved jeg ikke rigtigt. Han har ikke rigtig set main basen siden hans start scout, og det der kom ned indtil videre, det var en baneling nest, og så en evo chamber, så lager, der er godt på vej. Så det ender nok med at blive noget mutalisk sammen med nogle banelings og nogle links, men nu må vi se om han får en micro her på Firefish. Mistede lige alle sine Hellions, det gik ikke ret mange warders. Åh ja, en del af Hellions, de er også rigtig lært på HP. Måske skulle man lige trække dem hjem igen der og få dem repareret. Men det der undrede mig lidt, det var, altså nu flyver han de der 2 gas ret hurtigt. Vi kan også se, en god Firefish, han har ret meget gas lige nu. Nu forsvandt det så, nu kom der også en starport. Og tank og sådan noget, sådan der. Nu blev gassen lige brugt, god makro der. Jamen jeg havde lidt, han havde sådan 500-600 gas. Det var sådan lidt tidligt at have det. Det er godt, det er god surround der for links. Ja, han har marauders, ja. De kan ikke rigtig, ikke lige så effektive, og så waster han painlings på marauders. Nej, men nu er der jo så åben counterattack her, der er jo supply lead her for I'm Nass, og Firefish, han har faktisk ikke noget defense, han har en bunker, som ikke engang er fyldt, og sådan nogle marines der, så Firefish. En ud med din, omring den der bunker med din, SUVs, ja, sådan der, repair, auto repair! Og lukket op i basen, sådan der, Firefish. Hvis du skal holde det, så det her. Og den der bunker, den dræber så meget. De der banelings, det er ikke godt. Det er ikke godt. Ouchi. Og der er brudt op i mainen der. Muren, den er væk. Banelings er alt for effektive, der er GG. Ja. Sådan en masse marauders, som man ikke har brug for til at starte med midt ud i det hele, det er lidt ikke så godt. Det er det, der er så farligt, når man spiller mod Zerg til at starte med, fordi der, altså, du kan ikke flygte fra speedlings. Du kan ikke løbe hjem. Men altså hvis han havde, hvis Stim, jeg lagde ikke engang mærke til at Stim var færdig, men hvis Stim var færdig, kunne han have stimmet ind og så hurtigt nakket den der tredje base. Så strategien var sådan set god nok. Der var bare lige sådan 40 cykling, som ikke var helt enige. Ja. Og det må man sige, det var lidt